Designere elsker stole. Og jeg tror i virkeligheden også, at alle andre mennesker holder meget af stole. Jeg har aldrig mødt nogen, der ikke har en holdning til det at have en stol. At stole er jo lidt ligesom ansigter. De ligner hinanden, men alligevel når man kommer ind i det, så opdager man, at de er meget, meget forskellige. Et bord, det har en evne til at strække rummet ud og give det størrelse, men stolene, det er dem, der dekorerer rummet med deres skulpturelle form. Og det er jo helt sikkert derfor, at stolen er det mest interessante møbel at arbejde med. Så det er det, der ligesom giver rummet liv. Stolen her hedder Twist, og det har vi kaldt den, fordi det er jo sådan set en almindelig bordstol, men vi har givet den lidt ekstra form, og vi har givet den lidt, der gør den lidt ud over den normale bordstol. Derfor kalder vi den Twist. Den er speciel på den måde, det er en meget, meget let stol. Den er lavet i rustfri stål, det er et medestel, og så er der flettet rattan på. Og rattan er et naturprodukt, som er meget stærkt. Og det giver nogle fine designmuligheder, som man også kan se i stolen. Den er meget, meget tynd og meget, meget let. Samtidig med rattanen, der er ikke lakeret, men den er faktisk kogt i en naturfarve, giver det her meget flotte spil. Det gør også, at den er gennemfarvet. Den er både meget stærk og meget robust. Så er det jo en stol, hvor vi har arbejdet en del med komforten. På den måde, at man skulle sidde rigtig, rigtig godt. Samtidig med, at det også skulle være en stol, der udstrålte en eller anden præcished og lethed, der understreger både materiale og vores indgang til design. Letten har evner til at blive tredimensionel. Det gør, at vi kan opnå rigtig god komfort. Og det har også den evne, at det er meget luftigt, så man kan få en stol, man ser igennem og virker let i rummet. Men det giver også en god ventilation til kroppen, når man sidder på flet. Den her rattan, den kan næsten bruges til alle materialer. Den vil være flot både til et lyst og et mørkt massivtræsbord.